Glædelig jul derude, alle sammen. Det er... Er det den 21. december? Ja, jeg er lige baggrundsdags. Jeg er ikke helt stå på dagen, fordi jeg er syg de her dage. Og vi har aftalt, at vi skal have biografen, men det er... Ja, de andre er lige tændte. Det er fint. Og det er det vigtige. Vi skal op og se, jeg er William. Ja. Den ser rigtig sjov ud. Der er meget snak om, at man skal, der bliver sagt nogle grimme ting, det skal vi ikke sige, i filmen. Men selvfølgelig skal man lære, at man render ikke at sige det til alle ens venner og alle de andre. Det ved vi godt. Så vi kan tage os ind alligevel. Men vi plejer altid lige at snakke om, hvad for nogle reklamer der er. Fordi ja, det er jo meget sjovt. Men det er noget, jeg altid har gjort med mine venner også. Det var at snakke om, hvis de reklamer ikke var der, så skyldte man en sodavand. Men det gør vi ikke. Men Tobias han siger, at Jonathans mors restaurant er der. Jeg tror, der er den der med forklæde, der klæber ind til røven, rent ud sig. Hvad siger du, Laura? Den samme med den der pige, som der sidder på bussen. Den der, hvad hedder den, hvor hun er i bad. Det er også den, ja. Wow, hvad siger Trisa? Jeg skulle sige, mand. Jamen, det var det, jeg sagde jo. Hvorfor skal det også lige være dig bagefter, mand? Nej, så ændrer jeg det. Så siger jeg Coca-Cola. Og jeg siger den der med hende der pigen der. Nej, det sagde jeg. Så går I det, begge to. Okay. Lad os se, om der er nogen, der ikke er for den. Jeg vinder. Ellers god jul derude. Vi prøver at tage det stille og roligt. Jeg ligger stadigvæk her i et halsløg. Vi ser lige Tinkas jule. Haddle hop, hurtigt, haddle hop. Vi snyder lidt, for vi har TV2 Play, så vi kan se dem om dagen. Men prøv at se, jeg vil gerne ud og fange nogle af alle de der Pokémon'er. Jeg vil fange dem. Men der er ikke rigtig noget andet end der. Fordi du skal blive her hjemme i sengen. Sådan kan det gå. Nå, men det var en god film, som sagt, den vi så i går. Den var sjov. God dag til jer, du. Hvis jeg kan ramme, det er sjældent, jeg kan ramme.